I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg råd, derfra min verden går. I Danmark er vores samfund opbygget omkring den universelle velfærdsmodel, også kaldet den skandinaviske velfærdsmodel. Det er noget, vi er kendt for. Det betyder, at vi har adgang til gratis uddannelse og et sundhedssystem, der er klar til at hjælpe, hvis der skulle være brug for det. Vi har et samfund baseret på næstekærlighed. Men sådan har det ikke altid været. Heller ikke i Danmark. En gang blev man sendt på fattiggården og døde under udstødte forhold, hvis man ikke havde nogen penge. Men det blev der gjort noget ved i 1891. Politikerne begyndte at få interesse inden for det sociale område, og de vedtog loven alderdomsunderstøttelse til værdigt trængende uden for fattigvæsenet. I 1920'erne reformerede man igen. Danmark bevægede sig væk fra at være et samfund, hvor man gav almisser til de fattige, så i stedet at være et system baseret på rettigheder og retskrav. Enhver, der er født i Danmark, er automatisk skrevet ind i den danske folkekirke. Den kristne tankegang om næstekærlighed har været med til at forme vores velfærdssamfund. Ansvar over for sine medmennesker er en grundsten i vores danske samfund. Enhver skatteyder i Danmark bidrager til vores samfund, vores velfærd. Vores velfærdssamfund blev ikke bygget på en dag, ligesom Rom ikke gjorde. Den skal fra tid til tid moderniseres for at kunne følge med. Og hvor både for fattige, der døde på gaden, til der hvor Danmark står nu, er noget, vi danskere kan være stolte af. Og vi skal nok klare de udfordringer, der bliver kastet i retningen af vores velfærd.